Rigtig hjertelig velkommen til Kalvebod Bastion Office Club. Huset her er fra 1800-tallet og opført som en del af voldanlægget her på Christianshavn. Vi har Københavns Havn lige her bag ved os og er ganske kort fra Rådhuspladsen. I huset får vi 5 helt nye mødelokaler, som spænder i størrelsen fra 8 personer og op til vores største mødelokale, hvor vi får plads til 32 gæster. Private kontorer med plads til 6 arbejdspladser. Her er det helt særlige, at man får direkte udgang til vores fantastiske gårdhave. Alle vores Office Club-huse er historiske fredede ejendomme. Hos Office Club får man en bid af kulturarven, moderne kunst. Det er sådan, at alle vores huse er smukt dekoreret med specielle værker, som er udvalgt specifikt til de huse, de hænger i. Her i Kalvebod Bastion Office Club får vi plads til alt lige fra enkeltmandsvirksomhed og så op til de mellemstore virksomheder. Kontoret her får vi for eksempel plads til ca. 22 arbejdspladser. Mulighed for at have egne private dedikerede møderum. Her er vores kantine, og i Office Club kalder vi det ikke for kantine, men i huset her, der bliver det kaldt messen, hvor man har mulighed for at spise frokost. Hos Office Club er vi så fuld service, som man overhovedet kan være. Det er vores fornemste opgave at sikre, at alt det, der ikke handler om at drive vores medlemmers virksomhed, det tager vi os af.